Når man er på togt i søværnet, arbejder man helt tæt sammen med alle de andre ombord og lærer dem rigtig godt at kende. Både fagligt og personligt. Det giver et helt specielt sammenhold og en respekt for de andres fag og kompetencer. På et skib er alle vigtige. Fra kaptajn og officer til maskinkonstabel og kok. Det er som et slags minisamfund, hvor vi i lange perioder arbejder og lever side om side. Vi fungerer som en slags fælles organisme, hvor alle kender deres funktioner og arbejder sammen som en velsmurt maskine. Vi er simpelthen nødt til at vide, at vi kan stole 100% på hinanden. For når en situation opstår, skal vi altså kunne arbejde hurtigt og fokuseret. Også under pres. Uanset om vi redder folk i havsnød, er på togt i Nordatlanten eller jager pirater i farvandene ved Afrikas Horn. Når man er i søværnet, får man mulighed for at opleve verden, samtidig med at man udvikler sig og gør en forskel. Fiskerikontrol, redning, piratbekæmpelse, miljøovervågning. Vi løser en masse forskellige opgaver. Så man kan i hvert fald ikke brokse over det kedelige at være søværnet.